vores nye hus. Skal vi bo her? Ja. Wow, det er stort. Ja, men det har vi også råd til nu. Mine piger skal have det godt. Og så må vi jo bare finde os i min afdøde mands datter. Dejligt, at han efterlod hende. Jeg mener, mig. Så stor en arv. Jeg synes altså ikke, det er særlig pænt. Snart så grimt, at min far er lige død. Jeg står altså lige her. Vi står allerede. Så. I er kommet. Jamen, så tror jeg, alt er klar. Ja, alle papirer er underskrevet. Nøgle. Ja, du skal finde den. Kan vi så få vores eget værelse? Ja, selvfølgelig. Der er 18 værelser og 18 badeværelser. Centralvarme, helt nye vinduer og en nyrenoveret opvarmet indendørspude. Gud, 18 værelser. Hvem så gør alle dem her? Ja, nu hvor du selv tilbyder det, så synes jeg faktisk, at det lyder som en meget god idé. Hvad? Her? Hvad? Nøglen, den er lige her. Det er bare fordi min praktikant ikke kan holde styr på sine ting. Jeg vil have det største værelse. Jeg vil bare have 2 værelser. Det vil jeg også. Og dig. Jeg tror, du skal sove nede i køkkenet. Hvorfor det? Vil du da hellere flytte hjemmefra? Du har altid været så forkælet. Tror ikke, at du kan få lov til at ligge i en dejlig varm seng? Nej, du skal sove. Du skal sove nede ved ildstedet. I asken. Ja! I asken. Ja da. Så kan vi kalde dig Aske Sofie. Eller Askeline. Ja, eller Askepot. Ja! Askepot! Jamen, så tillykke med huset, og de endelige til, det skulle være en anden gang. Helle farvel i værelse, far. Snyd, det må man altså ikke sige. Den, der kommer først og først vælger. Ja, du er godt til at komme i gang. Hvad kan du få det længe? Goddag, frøken. Jeg er Frik op og laver den her i vores køkken. Har du ikke nogen steder? Har du slået dig? Er du sulten? Men det er jeg altså. Min far er lige død, og han har brugt min stedmor har brugt alle hans penge på at købe det her hus. Hvor er din mor henne? Min mor døde for flere år siden, og min far besluttede sig for at gifte sig igen. Men min stedmor er rigtig ung, og har 2 døtre, der kalder mig grimme ting. Hvad siger de da? De kalder mig Askepot, og siger, at jeg skal sove hernede i køkkenet. I ask. Hvor dejligt. Hvad mener du? Ja, så kan du ikke bo hernede sammen med os. Ja, det bliver da hyggeligt. Altså, det her er Prik, og jeg hedder Perle, og jeg hedder Brok, og jeg er sulten. Hvad må du så hedde, lille ven? Piu, Hvad? piu, piu. Hun er kun lige blevet 14 dage, men går lige lidt til dramatiseret liv. Så derfor kalder vi hende bare Piu. Og ved du hvad, Askepot er slet ikke noget dagligt navn. Ikke? Nej, det er faktisk rigtig godt. Askepot, hun er flot. Askepot, hun er flot. Hvem er du så er? Bedstemor Mus. Hvad var det? Hvad var det? Ja, altså nok har vi mange nok. Ja, jeg kan godt prøve at se, hvem det var, der flyttede ind. Folk for nogle grimme mennesker, som ikke kan skrige. Ja, hej, altså. Ikke mukke derop. Det skal først nok. Ja, men altså først, så kravler jeg op på den ene seng, og så på den anden skulder, og så viner hun som en gris. Hører de det? Godt, der ikke er nogen mennesker hernede. Det var det, jeg ville have sagt. Det her var Sneven. Hvad? Og som skal bo hernede sammen med os. Hvad? Og hun hedder Askepot. Hvad? På sådan en dag som i dag, det er så dejligt at få så mange nye venner. Altså, du var Prik, så var der Perle, og Prop, og Piv, og Bedstemor Mus. Hvad må du så hedde? Hop, Hyl, Pyt,
Det er pænt. Nå, vi må hellere til at få gjort det rent op. Vi skal nok hjælpe dig! Hvem snakker du med? Ikke nogen andre snakker om mig selv. Nu ikke næsvis. Pas du hellere på. Nu har vi din far til at forkæle og passe på dig. Og hvordan er det her ser ud? Kan du så se at komme i gang med at få gjort rent? Og når du er færdig her, skal alle andre 18 værelser også have en omgang. Og se så på pakken ud. Mor, vi er sultne. Altså. Så se dig og lave noget mad til mine piger. Og giv mig alle dine fine kjoler og smykker. Dem har du ikke brug for hernede. Her. Tro endelig ikke, at du er noget. Og kom så i gang, tøs. Mor, de her kjoler er gamle. Ja, vi vil altså have nogle nye. Ja, selvfølgelig. Smut ud og køb nogle nye. Og find også en til Askepot. Ja, siger mor. Skal vi ikke gå op til frokostfest? Er det allerede frokost? Vi har da lige spist morgenmad. Det skal jeg nok bestemme. Men skal vi så ikke også? Nu kommer de. Jamen hør nu her. Det går jo ikke. Jeg er ved at være gammel, og der skal nye kræfter til. Du er umulig. Men jeg har jo prøvet. Du må kunne forstå, at en prins skal gifte sig. Så kan den gamle konge trække sig tilbage og nyde livet. Så kommer der børnebørn. Så skal jeg være bedstefar. Kom nu ikke for godt i gang. Kan du forstå ham? Jo mere jeg insisterer, jo mindre vil han. Jamen, du har præcis Hun er så kedelig. Jamen, det var præcis Barbara. Hun er da ikke kedelig. Nej, men hun snakker så meget, at man aldrig vil kunne få et ord indført. Det er det, jeg siger. Han er umulig. Men der er jo også prinsesse Oda. Hun er pænt stor Penelope. Nej, vent. Kom tilbage. Vi bliver nødt til at finde ud af det her. Nå, så du er også prinsesse? Nej, ikke flere prinsesser. Jeg har mødt dem alle sammen. Jeg vil møde en rigtig pige. En, der er sød, som man kan grine sammen med og tale med. En helt almindelig pige. Jamen, du er en prins. Du er en kronprins. Ja, men når vi bliver gift, så bliver hun kronprinsesse. Ja, meget vel. Send ud til alle landets unge ugifte piger, at vi afholder et stort fald om 3 dage. Skal ske deres prinsesse. Vi sender brev med det samme. Brev med vores poststen. Så må vi hellere sige, hvad der bliver om 14 dage. Ellers får det væk.
godt, piger. Ja. Og også med til Askepot. Nå, der er du din dårlige pige. Se så at få lavet noget ting til mig. Mor, hele mit værelse er så fyldt med beskidt vasketøj. Askepot! Fjern det beskidte vasketøj fra Mathildes værelse. Mor, der er krummer i hele min seng. Har du nu spist chokoladekiks i sengen igen, din lille fjollehoved? Askepot! Fjern krummerne fra Frederikkes seng. Jeg kan også chokoladekiks. Men så have dog nogle kiks. Kan du ikke se, Mathilde er ved at dø af sult? Og hvor var du kendt min te nu? Du er så doven. Så, piger. Nu skal vi rigtig hygge os. Do, re, mi, fa, sol, la, mi, do. Mor, er jeg ikke bare dygtig? Jo, det lyder så smukt. Mor, jeg er færdig nu. Er det ikke flot? Nu er det altså lige mig. Alting handler jo ikke kun om dig. Nå. Må mor se? Meget fint. Og du har næsten holdt dig inde på stregerne. Jeg kan også synge den med haven. Jeg ved, hvor der findes en have så skøn. Hvor søen er blå og hvor skarven er grøn. Hvor fuglene bygger en løvhækken sly. Og synger hver morgen med sang over sky. Det må jeg nok sige. Og du rammer alle tonerne så fint. Askepot! Gå ud og se, hvem det er. Mor, synes du, jeg skal male den med frøen? Eller den med trolden? Den, du synes ligner dig selv det mest. Så, piger. Jeg har prøvet at tænke på, jeg har en flot stemme på at tænke. Det er flot på slottet. Fra slottet! Så, piger. Rolig nu. Lad os se, hvad der står. Læs højt. Alle unge ugifte piger i landet inviteres hermed med til bal på Kongens Slot, hvor prinsen vil udvælge sig den pige, han vil giftes med. Giftes! Vi skal giftes! Altså, det er jo mig, der skal giftes. Nej, jeg skal giftes. Jamen, jeg Piger, siger, vi har meget, vi skal nå. Og vi skal have sådan nye kjoler til jer. Og min skal være med blonder. Min skal være blonder, stykker og prikker. Det skal min da også have. Og flere af bilen. Jeg tror måske, jeg har en kjole af min mors, hvis jeg kunne sy den lidt ind og putte lidt blonder på. Nej. Men til bal på slottet. Min lille ven. Det er vist ikke noget for sådan en som dig. Så grim og hæslig, som du ser ud. Men hvad vil prinsen dog ikke tænke om dig? Men der står alle unge ugifte piger. Nu vel, hvis du kan nå at gøre rent, lav mad og sy alle vores nye kjoler til bal. Så må du komme med. Hvad? Jamen, mor. Hvordan skal jeg godt sy jeres nye kjoler? Jo, altså min skal være cool, ikke? Og så skal han lege ærmer, og så skal han have blonder. Jeg får aldrig tid til at sy min egen kjole. Så snart Mathildes kjole er færdig, ombestemmer hun sig. Men han have en helt ny. Og når Frederikkes kjole er færdig, kan hun pludselig ikke lide den. Og så skal den laves helt om. Må vi se din mors kjole? Det må jeg gerne, men den er jo sådan lidt gammeldags. Men jeg tænker lidt. Jeg tænker, hvis vi kan sy den lidt ind her, og putte lidt blonder på her. Ja, tak. Jeg tror, den bliver smuk. Det tror vi. Askepot! Ja? Nej, hvad nu? Askepot! Nu kan jeg bare lade som om du ikke kører. Askepot! Det går ikke, det bliver bare ved. Jeg er så sur, at jeg kunne blive rasende. Hun tror, der aldrig tid til at sy den kjole. Piv! Og hvad var imod aften? Piv! Bare vi kunne hjælpe hende. Men hvorfor ikke? Vi kan sy den. Hvad kan vi? Hæld nu eller tråd, så hun er på den kjole
op og stråle. Ja, prik. Jeg kan altså ikke måle, men jeg kan klippe helt lagten og prøve med først brugen, når man er ret 900 perle. Og prøv, du skal få grønt og perler fra Mathildes værelse. Og hvis du får mus, ja. Altså, jeg skal have så meget sådan med dig stor. Skøjer og piv. Du tænder musik. Stylisterne er her nu. Vi kommer nu. Vær venlig til plads. Vær venlig til plads. Altså, jeg vil gerne krøller. Og jeg vil gerne have læbestift. Ja, og jeg behøver jo kun lidt puder, ikke? Så starter vi. Jeg håber, vi har tid med. Nu er det klar til at tage afsted. Jeg er ikke kommet med. Vi har en overraskelse til dig. Har I? Hvor er I søde. Hold dig for øjnene. Ikke
ikke helt selv lavet den. Klokken er mange. Du må hellere afsted. Så piger, er I klar til ballet? Ja. Jeg kan ikke vente til at se slottet. Det må være så stort. Ja. Og Væk på vej! hvor kommer den fra? Det er snyd. Mor, du sagde jo, det var mega unfair. Jeg synes, jeg genkender de der blonder. Gør du ikke også det, Mathilde? Og de der perler. Virker det ikke lidt bekendt? Hva? Nej. Du kan ikke bare overtage vores ting. Men nu kan jeg komme med til ballet. Nej. Det kan du jo ikke. Kom så, piger. Du må endelig ikke komme for sent. Hvem er du? Jeg er din gudmor. Ønske det, om du vil. Jeg er kommet for at opfylde dit ønske om at komme med til ballet i aften. Men jeg kan jo ikke se min kjole. En ting ad gangen. Først må du have et transportmiddel. Har du nogle græsker ude i haven? Græsker? Ja, det tror jeg. Så find det allerstørste. Og sæt det lige her. Og lad os så komme i gang. Vi skal spole lidt med. Også brug for. Her var det fineste, jeg kunne. Men de er jo lavet af glas. Husk nu, pige. Når klokken slår 12, bliver fortryllelsen ophævet, alt vil være som før.
Så skynd dig nu afsted. Men jeg kan jo ikke... Skynd dig nu afsted, ballet starter lige om lidt. Min kjole. Nej, det går ikke. Det er helt forfærdeligt. Nå, så må vi altså lige smøre ærmerne op her. Er du klar? Forkert ben, det er da meget flot. Flottere end det andet, hvis jeg selv må sige det. Må jeg se dit ben? Kom se. Ej, det er et flot ben. Det er et flot ben. Her. Gør ligesom mig. Først tager jeg hånden bag ryggen. Benet frem. Badet op, men ikke for højt. Smil, men ikke for meget. Så naturlig afslappet. I ser jo latterlige ud. Nu kommer de unge piger. Vær klar. Ja, jeg har aldrig været til fat på et slot før. Tror I, prinsen skal danse med os alle sammen? Nej, en af de kongelige tjenere talte for siger, at prinsen selv vælger, hvem han vil danse. Bare han ikke vælger mig. Hvorfor det? Jeg har allerede en kæreste. Jeg vil bare så gerne med til bal og have fin kjole på. Så skal du være blevet hjemme. Hold dog op. Så, piger. Nu er det jeres store chance. Frøken Leonora, frøken Martha, frøken Katarine, frøken Theodora, frøken Amelie, frøken Gabrielle, frøken Wilhelmine,
Mathilde. Frøken Frederikke. Så min dreng, så vælger du mig. Jamen, det kan jeg da ikke. Jeg har slet ikke lyst til det her. Altså, hvad har arme menneske dog gjort? Skal landet kunne fortsætte uden en konge og en dronning? Så må det jo slutte. Så må vi en præsident! En præsident? Gud, ved det. Men vent. Der kommer en til. Jeg synes, hun ser tyk ud. Ja, og hun er sikkert også mega dum og snorker om natten. Ja, ligesom dig. Det kan du selv være. Så, piger. Må jeg have den herovre? Musik, kom nu. Ja, nu skal jeg. Så kan det ikke. Spil nu. Ja, skal det være en vals, en tango, en rumba, måske en disco, eller en cha-cha-cha, en spjætmazurka. Nu! Ja, ikke hunds med mig, hvis det skal være på den måde. 1, 2, 3. Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Hey! Nu må det være andens tur til at danse med prins. Vi har ventet rigtig længe. Prinsen selv bestemmer, hvad det er. Skal man trække nummer, eller hvad? Som sagt, som om Ved du hvad? Jeg finder bare en anden en at spørge. Hvad så, piger? Du har spørget noget andet. Vil du danse med mig igen? Ja. Så er du kasse til. Du må sige en ting til. Jeg synes, du er den smukkeste pige, jeg nogensinde har mødt.
klokken lidt i 12, og det var et flot fyrværkeri ude i Slotshaven. Men du har jo ikke fortalt, hvad du hedder, eller hvor du kommer fra. Jeg er rigtig ked af det. Det har været min liv bedste aften. Jeg vil ikke på. Nej, vel? Nå, min dreng, skal der være bryllup? Hvad hedder vi hende? Hun gik. Gik hun? Jamen, det kan man da ikke. Jeg mener, du er prinsen. Hvor bor hun så henne? Det er noget, jeg ikke har fået at vide. Men hun træffede sin ene sko. Må de se, står der navn i? Jamen, jeg siger altid til min kone, hun skal skrive navn i vores børns sko. Ellers bliver de jo bare væk. Måske kan vi finde hende igen. Så find hende dog. Er det hende her? Nej. Her! Deres Majestat, er det hende her? Nej, hun havde en hvid kjole på. Jamen, det kunne være, hun havde forklædt sig. Har du det? Her! Hun har da hvidt tøj på. Nej, det ligner ikke helt lige min dreng, der er sådan her. Her, jeg er sikker på, at ham her hedder Holger. Nej. Vi laver sådan en pige i en hvid kjole. Ja. Og ikke en, der hedder Holger. Ja. Ja. Men skoen her. Mine damer og herrer, prinsen bekendtgør hermed, at fra i morgen vil vi rejse ud i landet og besøge alle unge ugifte piger. Den, som passer skoen, vil prinsen gifte sig med. Ja. Jeg skal lade mig. Nu skal I klare til her. Det er helt utroligt. Hvad står der? Ikke noget for dig. Det handlede kun om dem, der var med til fattigere. Og dansede med prinsen. Og snakkede med ham. Og holdt i hånden med ham. Og kyssede med ham. Ser du? Der var en pige, der glemte sin sko til hver lille år. Nu vil prinsen altså gifte sig med den pige, der kan passe den glemte sko. Ja, så nu skal jeg giftes. Nej, for det var min sko. Nej, det var min. Ja. Det banker. Nej, vent. Jeg skal nok selv. Hvorfor ved jeg ikke, at den her lige dernede? Hvad vil du ikke tænke, hvis de så og så glat og beskidt, som du er? Ja, kom indenfor. Det skal være så velkommen. Så der er altså 2 piger i husstanden. Ja, det er korrekt. Og jeg synes, vi skal starte med min smukke Mathilde. Jeg skal vise med, hvis Mathilde vil være så prøve den sko. Mor, jeg kan ikke få skoen på. Min hænder er for stor. Den er helt rigtig. Skynd dig lidt. Tag den store kniv. Så I kommer altså rundt til alle rabatter. Ja. Stemmer det? Ja, har hun fået skoen? Passer den? Jeg ser lige efter. Vi må lige have undskyld et øjeblik. Jeg er straks tilbage. Se! Hun passer skoen. Så må du jo være min prinsesse. Kom med. Nu har vi en kone. Nå, okay, nu må gøre os klar. Søster store bryllup. Line, det er altså ikke den rigtige blodpigblåede sko på hende. Hvad? Der er en pige til, ikke? Jo,
tog af, det skulle jeg så ønske at være dronning. Bid smertenikker. Klokken hen, klokken 12, skal nok få skoen på. Ja. Se da, dejlig vejr, vi har i øjeblikket. Ikke sandt? Perfekte vejr til forårsbryllup. Så vil du jo blive min svigersøn. Jeg kan man nu. Skolen passer. Så kom med på slottet. Nu bare gøre så klar til din søsters store bryllup med alle kjoler, alle store bryllupskæder. Skindedjærs er heller ikke den rigtige. Blodet strømmer igen ud af foden på hende. Virkelig? Ifølge min liste burde der altså være en til. Nej, det er der ikke. Der er kun en grim lille dum Askepot nede i køkkenet. Hende kan det ikke være. Hent hende alligevel. Så også hun kan blå skolen. Som I vil. Askepot! Ja? Vil du, smukke pige, gøre mig den ære at prøve den sko for? Ja, det vil jeg gerne. Den passer, for det er min sko. Jeg må have glemt den i går, men her er den anden. Ja, nu genkender jeg dig også med den pige, der dansede med i går aftes. Vil du, smukke pige, gøre mig den ære at gifte dig med? Hjertens gerne, Kærfans. Jamen piger, I så jo bløder ned på mors fine gulvtæppe. Jamen, mor, det gør bare så ondt. Ja, det vil ikke holde op med at bløde. Jeg vil plaster på. Gud, men hvad gør vi? Vi må fat i en læge. Er der en læge til stede? Nej, jeg har en bedre idé. Vi tager på hospitalet. Gør vi? Ja, der er mange unge, flotte, lækre, single læger. Kom så, vi finder en til at være. Og så kan det også være, at vi kan finde en overlæge til mor her.